Altså alt sammen, og den her, den lukker lige, så jeg vil... Nej, okay, den er kommet her. Victor, du skal se det her. Ja, det er verdens fedeste ting. Har du startet? Ja. Okay. Ja. Prøv den Så er her. der ude, mand. Oh my god, jeg fik et chok. Nej, der skulle være vaks. Det er rope swing. Det kaldes rope swing. Da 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 da! Nå, det var så ikke det, man tog. Au. Hans hånd hang lige fast. Det er også meningen, den skal hænge fast. Au, au, au. Oh. Oh my god! Nu er jeg så ikke ved noget. Undskyld. Sådan der. Loading. Sæt den til langt op. Nå, men vi vender tilbage. Så er vi her igen. Og andre. Så den her neon rope swing. Så var den noget med. Så. Fuck, det lækker. Nå, er det den har jeg prøvet før. Fed. Bare mega umuligt at ramme her. Edge here. Wow! Det er kedeligt. Prøv det rope swing. Det er jo. Okay. Fly. Nå. Ej, hvad? Det er au. Jeg skulle da helt godt på ham, mand. Nej! Hans hånd faldt af. Hans arme røg. Ja, det er også så. Ej, det er det der, jeg mener. Oliver. Det kaldes rope swing. I'm gonna take over. Woo! Au, section. Au, stole. Au, min arm. I gotta take over. Min master. My god, oh nej. We the fuck one. We wanna know. Ej, fuck. Jeg lægger til lige. Ja. Duk. Au, duk. Han kommer aldrig i mål, han der. Hvad gør han? Nej. Jo, han gør sgu da sådan. Der er aldrig mål. Nej, han går af. Hvad sagde jeg? Kom ikke i mål. Dyk. Cool rope swing. Den her, den har jeg prøvet, den er mega svær. Så ryger man ind i et eller andet spor, og så skal man ramme her. Skal man holde ved, som jeg så gør? Ikke. Nej, det gør jeg så ikke. Men jeg holdt på knæet. Ja. Nej, men jeg skal gøre sådan her. Og måske så vil det komme noget Mirror's Edge en gang her til jul. Og så lige hvad han gjorde. Han slæbte bare hovedet ind i jorden.
Min rekord er 15 minutter. Nej, 15 sekunder et eller andet. 15 sekunder og 6 15 sekunder mini og 6 minisekunder. Tror jeg vist. Nej! Det er miner! Som man kalder dem herinde i spillet. Og vil du vide, hvad miner er? Bomber. Ja. Vidste du sgu da ikke? Jo. Du sagde bare ja. Jeg ved godt, hvad miner er. Den hænger selv fast. Nej. Fuck it up. Jeg hænger sgu da fast, mand. Nå, den her er mega svær. Den er så svær, jeg har aldrig nogensinde prøvet at klare den, mand. Så svær. En gang har jeg prøvet, men det var der, hvor jeg legede et eller andet. Der kom Oliver Victor, og han klarede den. Og han klarede den, og han klarede den ikke. Den, hvor jeg har leget, hvor det er mennesker, jeg kender. Og nu skal vi tage at lave lektier bagefter. Hvad? Det skal jeg ikke. Hvorfor? Fordi at jeg laver den bag. Vi kan da lige så godt lave dem nu. Nu hvor vi er sammen, så kan vi hjælpe hinanden. Au! Sådan der. Jeg skal klare den, jeg skal klare den. Skal jeg klare den? Han spiller strid. Han havde lige fat i den, men... Ja, nemlig. Ja. Det siger bange for Oliver. Bang! Nu siger bare hans arm. Jeg havde fat i starten. Hvad sker der lige for dig nu? Det var tæt på mig. Trollololol. Det er simpelthen en ryger mål. Nej, det gjorde den ikke. Det kan blive så godt se. Ved du hvad, i næste afsnit af vores Happy Wheel serie, så bliver det bare med speed. Sætter jeg noget musik på, som der kører hele tiden. Ja, så bliver det en speed episode. Og den bliver ikke i dag. Det bliver nok ikke lavet i dag. Han sagde det ikke. Morphing Extreme, den tror jeg har klaret. Det har jeg ikke det. Lag. Totalt, jeg har også kun 1 FPS. Ja, men så giver det 6 FPS. Og det er det, jeg kører med Fraps lige indtil videre. Så det er derfor jeg... så lige der var en dynamit derpå. Se til mig. Oh my god, skal du igennem samurais her? Er du klar? Flyver man ind igennem, og så rammer man. Det var læk. Læk. Så giver vi slip. Skal du egentlig ikke ud til den anden side? Det er meningen, jeg skal få fat der i. Altså i den der kom der, så skulle jeg...
Det er melodien af Justin Bieber, baby. Hvorfor gør jeg? Hvad skete der? Hvad der? Det er det mega fail. Nu ved jeg det. Ej, der kom lige blod, du ved. Altså, ved den imellem? Ja, det gjorde der. Han stod helt normalt, og så. Nej! Jeg blev blind! Hans hoved hænger fast. Nej! Det gør den sgu da, ja! Jeg har fast! Jeg har også... mit ben! Mit ben! Det er bug. Fail. Mit ben gider ikke. Mit ben. Mega lag. Au. Man ser hans røv, den bevæger sig. Au. Han stikker røven op. Han træner. Jeg skal prøve noget. Jeg skal prøve at hænge fast sådan her. Nej, der sker det ikke. Nej, det er man han gider ikke mere. Rope train. J.J. Stinker hedder han. Hvad? Han hedder J.J. Stinker. J.J. Stinker. Ja, J.J. Stinker. Okay. No! Ser så til sidst. Der er lag. Lag. Lag er ikke for sig. Nå, men det her, det var nok også for den episode. Ja. Den her gang. Så vi ses. Hej.